Ja, den skal være der. 31 kilo. Det er 1,5 kilo mere, end han selv vejer. Det er for vildt. Så op, kom. Op, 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 op. Kom nu. Ja, var det stærkt. Gav en fighter. Kom så. Ja, ja, var det, det godt. Det var super flot, det der. Det var så godt kæmpet. Ej, ja, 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 ja. Så er der fest. Så er der fest. Så fedt, det der. Det kan jeg lige se. Perfekt afslutning. Det var jo lidt tungt, fordi han nåede at sidde stille nede i bunden. Ja, men stærke ben. Det optimale, det er at udnytte en fjedereffekt, man får af stangen og benene, ja, til at hjælpe sig op igen. Sidder man stille dernede, så kan det altså hurtigt blive tungt at rejse op. Men ja. Timo, han klarede det.